Ibsen. Skal der? Er I klar til shoot, eller hvad? Vi prøver, ligesom at blive klar, ikke? På en eller anden måde. Fed, mand. Jeg sidder bare helt alene, du ved. Og kig rundt, der er ikke en ski. Ja, det sker ikke noget. Kan få med. Ja. Ah, det er fedt, I kunne være her så. Endelig, nu starter behind the scenes rigtigt jo. Yes, det starter yes. først nu. Ja. Vi har lige købt ind for små 4.000 kroner, og 3.000 af dem det er sprudt, og så køber vi der. Okay. 100 på mad, og så var vi lige inde i byen lige og... Vi har spist. Hvad har I fundet? Frokost eller... Hvad siger du? Hvad er der frokost nu eller? Hold da kæft. Ej, hvad er det for... Vi har købt alt muligt øl. Okay, godt. Hvorfor tager du også din egen taske? Fordi det er den vigtigste. Starter bare ned også. Hele mig er Daniels business. Mig. Hvad med de harddisker? Har I fået dem bagget op? Hvad drikker du? Jeg skal bare have en af dig. Drikker du vin? Ja, det gør jeg. Godt. Jeg har også taget vin med. Det har vi også. Vi har virkelig købt til alle. Har I det? Ej, hvor er det godt. Og så har vi købt sengetøj. Har du sengetøj? Nej. Vi har købt sengetøj til alle. Har vi købt? Ja, det har vi. Det er så dyrt. Ja, det er så dyrt, det her. Det er sådan gilde, du får lige en regning på 800. Det er en vinafdeling, og så går man bare konsekvent efter de dyreste vine. Ja. Det er lort på flasker herinde. Lort. Det er faktisk bare, der er en barole. Der er en barole for 700. Den tager vi. Okay. Æbletop for helvede. Det er en marketingstund, jo. Det er jo lort. Det er ikke andet lort herinde. Frank, det er lort. Frank, det er det værste lort. Er du en natskider egentlig, Ibsen? Fordi så vil jeg vil gerne sove i den anden ende. Nej, du er morgen? Det hele. Men jeg er en hel dag skider. Nå, du er trippelskider. Det var altså... Åh, mate, det her med manuel ND-filter, jeg skal ikke bede om det. Det er så billigt. Jeg skal bare ikke have den. Jeg kan godt, at du kunne tage den der, hva? Jeg tager herovre. Peter, hvor er det egentlig? Hvor er vi henne, mate? Vi er i min storebrors sommerhus. Udlejningssommerhus. Okay. Og kæft, der er mange kameraer på mig. Det er fint. Vi er på Øer. Du skal jo ikke sige, at du ikke kan lide det. Nej, det kan slet ikke lide det. Nej, jeg skal ikke bede om det. Ja, bliv ved. Og vi er på, vi er ude på Øer. Hvis du lige vender dig om, så ligger Øer Maritime Ferieby lige derude. Okay. Yes. Og det ligger tæt på Ebeltoft, hvor jeg er vokset op. Solen skinner, vi skal have noget drik. Og vi skal ud og podcast. Det er da godt. Det gør du meget. Ja, jeg har en idé. Det skal jeg tænke nu. Yes. Sur hvid. Ja. Kan vi ikke lave sådan en MTV Cribs, men hvor vi har et rum hver? Jo. Nej, det gider jeg ikke, mate. Det gider jeg simpelthen ikke. Det er for meget. Det tager alt for lang tid. Nej, det skal ikke. Ibsens frokost. Ja, tak. Okay. De fælles mørkser, der er de så på køler, de skal bare gå ud. Yes. Absurd hurtigt. Og bajeren op. De skal bare stå i solen. Og så er det bare køl. Kan vi få Ibsen tæt på lokummet? Mate. Okay. Det er ikke fint på den telefon, mand. Hvad sker der? Skal jeg tage ringen? Hvor har vi... Sover I to sover herinde, eller hvad? Nej, jeg sover her. Jeg sover der. Nå? Så... Øj! Ja. Det er vores lokum, det der. Nej, det minder om nogle ting, men har du lige været derude? Er det dig, der lige har tømt den for toiletpapir? Jeg har været lidt den anden. Det er ikke den, Men, du kan ikke være der, mate. Har vi købt toiletpapir? Nej. Vi skal køre igen. Vi skal købe toiletpapir, resten. Fedt. Ej, men for satan. Jeg sagde det faktisk lidt, tror jeg. Har Ibsen ikke været ude og skide én gang? Jo. Han rystede. Han er bare lige. Det gjorde en shit in if the pap. Ja, skal bede om det der. Ja, tak. Ja, og så har vi også en barolo, og så skal vi have en... Vi skal lige hente min flaske også. Ja. Altså, skal der? Bare som du sagde, bare mig, der står i samme huset. Jeg er ved at dø af tørst. Kan jeg få en pæde, Max? Fint, du lige får en rigtig fad. Nej, har faktisk siddet. Ja, der kommer ikke lyd på. Nej, jeg gør ikke. Nej. Tag nu lige noget, der ikke går. Okay. Vel nu. Du har så ung, hvis du tager. Jeg har drækket lige nok. Jeg skal have et hjem. Selvfølgelig. Giver du noget? Er det kolde, mand? Ja, skal vi lige stille en stiller? Kan man lige plukke den af? Skal vi lige have en skål? Ja. Skal vi. Skål for god hygge. Skål for god snak. Ja, Peter, han kunne nok lige stå for et par sorte mundbind eller noget. Det var sådan et køb, jeg ikke kan forklare. Det var ikke bare tømme. Jeg har en hjemmeside, hvor jeg selv er lortet på. Jeg står bare, vi er fuldstændig. Og du ser dem her, det er bare sådan.
Ja, men så er det stod, og jeg brugte tid på at overveje og jeg tænker, nej, det er ikke nødvendigt. Og så er det lidt kul, cool, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Stod også med sådan en ødelag, der sender mig. Skål, Max. Skål. Skål. Der køres. Skål. Der er skåles. Skål. Skål, Max. Vamos. Vamos. Det er en god ordning. Vamos. Det betyder ikke skål. Det betyder ikke, ja. Vil I brief? Eller skal vi lige... Brief, det kan jeg godt. Tak, tak. Dejligt at have med om bord. Og jeg vil sige, I ser skarpt ud i dag. Første gang var I lige trætte. Stærk melding. Jeg siger lige en ting. Da jeg kører hjem og møf sidst, så holder jeg lige ind på en tank, og jeg er sådan helt, jeg kan bare mærke, at jeg har fået 3 monster. Det får jeg normalt ikke. Jeg har ingenting fået at spise. Jeg sidder bare med sådan en panini inde i bilen. Og sådan lige ved at døden nær. Så jeg kan godt forstå, at du siger, at vi var smadret sidst, for det var jeg sagt med. Det vilde var, at det er den eneste gang, vi ikke har været i byen inden. Det var sidste gang. Ja. Du kan godt se. Ja, det var så. Ja. Vi skal jo ligesom have et eller andet, der sådan opstemmer os lidt. Og faktisk, da vi er over ved, hvad hedder det der, hvor din... Salon 39, ja. Jeg sover næsten ikke om natten, fordi jeg sover med det monster derovre, der bare... Skidt den ned. Men, venner. Altså, var det ikke også der? Var det ikke der? Nej, det var ikke godt. Sådan var lige forstå det. Hvad sker der? Hvad, den her dusk her, ikke? Ja, jeg er ikke vant til, at der er dusk på. Hvad gør vi her? Skal jeg ældre med dusken? Ja tak. Det er bare bedre. Han er vant til de der unge piger. De har jo ikke sådan en dusk. Nej, de skal ikke bruge hår. De skal ikke producere hår. Bruger det slet ikke, mand. Mate, man kan ikke tage en skid, hvis jeg bruger det. Nej, det var jeg vel ikke gøre noget. Jeg gør altid noget forkert. Ja, tak for det. Er det ondt? Man må regne med linsen, den banger det. Okay. Vi skal lige få noget. Hvad vi snakker om i første episode? Ja. Der er ikke nogen, der synes, det er fedt at kigge. Så bliver der bare sagt sex. Så det der ofte sker her, når vi laver der køres, det er, at Niklas og jeg har lavet nogle udkast til nogle emner. Og når vi så sidder her og klar til at skyde første episode, så er det så, vi begynder at forhandle med de andre, hvad vi skal snakke om, ikke? Det er jo fordi, vi godt kan lide det autentisk. Det er meget autentisk. Det er meget umiddelbart. Meget umiddelbart det hele. Jeg er bange for at få en drone i hovedet. Ej, det føles helt autentisk. Nå. Der er helt nok. Ja. Det er køkken. Det er... Vi kan ikke... Det er køkken. Vi skal ikke sige noget. Det bliver kortet ud, fordi der er musik. Nej, du må ikke have musik på, hva'? Skal vi ikke spille op på musikken? Ja. Jo. Pausen lige. For helvede. Skal være meget lav. Jeg har ikke hørt andet, end jeg skulle spille musik. Nej, præcis. Og så tager vi... Hvad sker der? Der kører den. Øj. Ja. Øj. Okay. Øj. Nu kører den. Ej. Ja, der køres. Hva? Mate. Skuld på, mate. Hvis det måske ikke. Kom på nu, i stedet for det pisse der. Jeg skal ikke på den. Vi skal have nogle shots! Fordi man laver kig væk, finde den. Kan I ud den der leg, man lavede? Ja, altså den man så på nettet. Jeg har 2 kammerater, der ikke har nogen pegefinger i dag. Det kan jeg lige sige. Mener du det? Ja. Nej, det er ikke. Men det er altså, jeg tror kun på det, fordi du er forskerne. Det er morgen, men jeg kan do it. Det er gangster. Det er sådan, at jeg måske det her også. Nej. Kan du gøre det? Kan du gøre det igen? Det er ikke noget, man gør to gange. Eller gør jeg? Gør det lidt. Gør det igen. Hvad? Gør det igen. Jeg er solid, men jeg må gøre sådan noget. Men ved du, der er en forhold. Det kan jeg sikkert. Ja. Gør det bare. Åh. Jeg ved, at jeg har fået den nu. Ja. Hvor er det, du kaster? Bare kør. Du rammer dig til i øjet. Wow. Nice. Jeg skal komme med et eksempel på det der Would You Rather. Hvad fanden laver man? Så skal du stadig stå der. Jeg står lige stå her. Jeg gør lige sådan her. Ja, jeg gør lige igen. Nej, det er... Og du skal bare... Ej, det var... Ja, så du laver...
Mate, du må forstå, det er podcasten, Pelle. Det er podcasten, mate. Det er for podcasten, mate. Det er for podcasten, mate. Det er for podden. Alle vemmes undtager, Niklas og jeg. Er I klar? Nej. Hvad skal der ske? Daniel har fået de mest potente spørgsmål inde i... Ja! Okay, så kom blumen. Det er for tidligt, mate. Okay. Det er for tidligt, mate. Når du skal snakke, den her, det er afstanden. Du skal køre ind og sige, at han har sat dem til salg, så det er... Godt, velkommen til sæson 2 af Der Køres. Igen en episode fra vores sommerhus-tur. Prøv at se der, det kommer lige der. Det er hver dag. Hver fucking dag. Og hvad var det, han sagde? Var det fint, at han tog på plads? Ja. Lækkert. Skal der ikke gå? Hvor kæft, det er gode rødvin, mand! Sætter mig ind igen. Det ser godt ud egentlig. Der er altså overdådig røg i hovedet, mand. Ja, det er den der. Den er færdig. Vi skal lige have sidste møde på lukken. Peter, han er ikke enig med, har jeg hørt. Nej, det var faktisk ikke mig, der tog. Ja, Anders, du skal have her. Ja, det er lige meget, du. Jeg skal bare have noget. Det er bare benzin for mig. Altså lige meget. Ja, okay. Rolig. Gør mig. Jeg skal have noget. Mere. Nå, er der mere? Mere. Må jeg ikke tage mere, eller hvad? Nej, giv lige Anders noget. Sådan, for helvede. Skal han have noget? Skal man gå med? Skal man gå med? Okay. Nå, men... Prøv at se Daniel hernede. Jeg har bare stået og kælet, for det kødede længe. Nå. Jamen altså, der er 5 år. Vi kører bare en ny en. Jeg skal være ligeglad. Hvad er forskellen på kødet? Vi har... Men altså, det er jo helt bøvlet, det her. Men jeg prøver at klemme mig ind, og prøver at tage mig ind. Jeg prøver at tage mig ind, og jeg prøver at tage mig ind. Nej, det burde ikke gøre noget. Og klar, Peter? Ja! Okay. Har I set den der historie, eller den der historie med ham vikingen, der kom gående? Ja. Det er mig.